Efter en lang dag på Ja, kom i Fredericia nu. Jeg vil komme til Sørensen i Fredericia. Hjælpemand. Ja. Til Fredericia. Det var helt meget billigt. Ja. Simpelthen. Ja. Vi står lige nu i køkkenet. Ja. Vi gik lige op til den ned komme rundt, hvis vi på hotellet, men vi ikke så stort igen, men Ja, okay. det er fint nok, for I kan få lige fyldt af stik, der er jo fantastisk. Vi skal lige måske tænke om de vigtigste køkkenredskaber, det her. Ja. En palettekniv. Ja, Ja. som man kalder det. Kom ind. Jamen. Ost skal jeg, hvad der er. Det er bare sådan. Ja, sådan en ting til at skære ting med. Høvletips. Det er en behøver. Præcis. Ja. Den er sådan. Det er en redskaber til os. Ja, så er det også nogle skole. Ja. Ja, lige er 13 nummer, jeg laver henad. Og jeg skulle virkelig meget så lidt. Ja. Så det Så vil sige, at det vi må sige, vi ses så, Ja. når vi er i ja, se, det er der, der kommer til Horsens der. Det gør det her. eller i Vejle. Ja. Ej, vi tager et år. Kold. Ja, også fordi jeg er Kolding. Ja, Kolding er det bedste. Vi tager til Kolding. Ja. Ja, Ses. ja, præcis. Hej. Jo. Her er vi i Kolding. Kolding, ja. Ja. Dejligt. Har du gerne fortælle? Jamen, vi er kommet godt til Kolding. Ja. Lang tur. Ja, en lang tur, ja. Rigtig lang tur. Det er en lille ude, ja. Ja. Som er rimelig udmattet nu. Så Ja. ja. Spis 2 bukser på noget mad hver dag. Ja, det har vi. Men Jeg tror, det er meget vand. det er jo fint nok. Vi har haft nok mad og vand. Det kan man ikke helt brugt over. Gasbrænderen virker også fint nok. Det skal måske lige have tegnet op og sådan noget. Båden er ikke sunket nu. Nej. Eller, vi har så solgt båden. Hej. Ja. Så, Det var røv. nå, så er vi i Vejle. Ja, Vejle Hotel blev vi enige om sidst, ja. Ja, så er det rimelig dyrt. Men det er også det bedste af dem. Fed Hotel. Swimmingpool, det er fandme ikke været der på. Ret indlæs swimmingpool. Det er rigtigt. Der så den lige lidt der. Og der er der ikke også fitnessrum. Åh. Men det skal ikke besøge. Nej, de skal lige få trætte til det. Og så er der morgenmad gratis. Det er der på alle hoteller. Eller det har der været indtil videre. Happy. Nå. Ja, det var vist for sidste dagbog, vi lavede nu. Ja. Jeg ved ikke. Jo, vi kan godt lave en slutdagbog også. Jo, vi... Vi laver også dagbog, når vi tager hjem, så det gør vi. Ja. Og så har vi ikke skridt på. Ja. Så er det gratis. Ja, så vi skal bare slappe af her på Vejle Hotel. Ja. Måske også fejl. Ja. Efter for os selv. Ja, Men der cola, jeg ved fandme ikke hvad. men det er det, vi skal. Chips, mand. Ja, det er det, vi skal egentlig indtil videre bare slappe af og bygge og sådan noget. Den sidste 4 dage, vi har 4 dage her, fredag til mandag. Ja, hvor vi bare... Og vi bare skal slappe af. Hvor vi luler hele vejen i stykker. Bare sove. Ej, ja. Sove og swimmingpool og Ja. film og... Bare hygge os. Og... Skål nogle checks og... Ej. Jeg ved ikke, hvor mange checks der er på det her hotel. Vi skal bare have rigtig meget hygge os. Fordi jeg ikke tænkt mig at flytte fra det hotel. Det er godt. Ja, det kan vi ikke klage over. Det er det bedste hotel i mig. Men skal vi ikke sige, at vi ses, og så kan vi vende tilbage sidste dag? Okay. Det er jo. Det kan vi godt. Det gør vi. See you later. Hej. Jo, vi har lige været at svømme. Jeg er lige hurtigt flippende i poolen. Ja, inden vi søger hjem. Ja. Jeg må hellere lige få det så. Ja. Vi skal til altså, vi har så pakket vores ting, så vi skal til at forlade hotellet nu. Vi skal til hjem af. Ja, et par timer. Jamen, et par timer. Ja. Jeg skal lige hygge os lidt ned i restauranten med den. Den er noget ordentligt mad at spise igen. Morgenmad. Morgenmad. Vi skal ned og have noget middagsmad i hvert fald. Og bare hygge os. Og fik vasket tøj, og det hele. Ja, fik gjort.
Fandme dejligt, det service. Service der, ja. Service. Ligesom andet hotel. Ja. Men vi vil sige rigtig mange gange tak. Jeg har kigget med. Skal vi lige tage et tilbageblik på den dejlige tur? Ja, du kunne vel jo godt gøre før vi slutter. Lad os se. Mandag, der ankom vi til. Der tog vi ned til havn fra Vejlebanegård af. Og så begyndte vi ellers at sejle ud på havet. Og sejlede heldigvis den rigtige vej. Og så kom til... Det var GPS. Ja, det havde vores GPS. Ja. Garmin håndholdt reklamering, men det var... Den er god. Den er god. Det er rigtig god, hvis der I skal have en sted hen. Og så er det ikke særlig dyr igen. Og så er der oplader med. Det er vi sætte batterier i. Ja. Hvad hedder det? Så holdt vi lige en fridag der i Fredericia. Og vi bare tøjne byen og hygge os lidt. Ja. Så på Burger King. Ja, og ned på havnen og spise is. Godt is, skulle lige sige. Ja. Har været der før. Ja. Det er godt. Det er godt nok. Så dagen efter, så var vi ude på vandet. Ja. Så er vi Kolding. Ja, som er Vejle er her. Fredericia er her. Kolding er her. Et eller andet sted. Ja. Ja. Der er det sgu. Ja. Det er lige nedenunder. Ja. Så sejlede vi så ned til Kolding. Det var dejligt. Det var en lang tur ligesom de andre. Ja, det var endnu længere. Ja, det var Fredericia. Det føles i hvert fald sådan, fordi vi skulle rundt om os. Men vi kom. Ja. Derhen. Ja, og vi fik spist en masse mad. Ja. Og så... Kaj på holde. Fantastisk. Dejligt. Vi sang ikke. Fantastisk. God båd. Ja. Den anbefaler vi også. Fantastisk. Det er en pelikan. Ja, en pelikan. Pelikan. En vand... American. Ja, en vandsutte der. Ja, den er hvid bund og lyseblå. Ja. Eller blå, ja. Ja, så sorte pedaler. Det har ikke været der på. Den er gejl. En fed båd. Og det er ordentligt gejl. En motor på. Ordentligt. Så har vi... Så tog vi Saxaen. Nej, så holdt vi en pause i Kolding. Hvor vi Kolding Storcenter og biografen og Jensens Bøfhus. Ja, jeg fik rigtig hygget os der. Fandme sejt. Vi fik lige brugt nogle penge. En lille smule penge, så tog vi så videre til Vejle i taxa. Ja, dagen efter tog vi så til Vejle taxaen, ja. Han til Vejle Fjord Hotel, hvor vi sad nu. Til hjemme af. Ja, hvor vi var så heldige at få, eller at der var plads i 4 dage som værelse. Ja. Og det er rimelig booket og sådan noget. Det er også et godt hotel, jeg forstår godt for det her. De er meget booket, ja. Også godt. Ja, det er godt. Svømmepool. Indendørs. Den er fed. Så vi siger... Tak herfra, og tak for at du gad at se med, hvis du nu har set den der. Ja, det har du vist du ser videoen. Ja, selvfølgelig har du det. Altså... En tog og sådan lidt. Ja. Men vi ses. Ja, vi ses. Vi vil nyde sidste timer, vi har, og lige pakke sidst færdigt, så hjemme af. Ja. Så vi dem, vi kommer hjem. Vi ses. Ja, hej.